Hej folkens, skide mere. Jeg ved ikke, det er lang tid siden, at jeg har lagt en video op, men her kommer den her video. Det er, hvor at jeg viser 2 ting, og så skal jeg simpelthen sige, hvad for nogle af de 2 ting, som jeg bedst skal lige helst vil have. Og i dag, der skal det være gangster-tema, eller ikke gangster, men sådan lidt mere sådan jo, eller ej, eller ja, fuck det. Nu kommer det. Okay, folkens, jeg gider ikke den der leg alligevel. Men jeg har en anden. Jeg kan fortælle en historie. Jeg kan jo teleportere mig. Eller, det kan jeg. Jeg har en superkræfter. Og I kan se nogle videoer her af mig og en lille dreng, som der leger lidt. Eller ikke leger, men ja. Så her kommer den. Man, shut the fuck up. Oh god, det var mig og Snoop Dogg, der lige legede lidt sammen, så ja, her. Der kommer der også lige en anden. Ja. Fuck ham. Jesus Christ. Ja, piger. Jeg er Gud. Tro på ham, fyren. Nå, men alt det her, det var faktisk i virkeligheden en my story, kan man sige, min historie. Så denne video kommer nok til at hedde my story. Så jeg viser alt muligt, og hvis I gerne vil like, hvis I giver den her hvis I smider et rigtig godt like, så kan det være, at jeg laver en my story 2. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil smide et rigtig godt like og subscribe. Og så må I jo have det, som det ser ud. Altså jo mindre I er syge og ligger med hosten og sådan noget, men jeg håber, jeg har det godt, men ja. Så må jeg have det, som det ser ud. Hej!